Hvis jeg skal have denne her mayonnaise plet af, så bliver min skjorte hurtigt så blå. Hvad salat Ole væk som det her, så var det ikke længe før min bluse bliver så rød. Fjern pletter fra chokoladeis, så bliver min shorts hurtigt så grønne. Nu vender vi op og ned på alt det, du ved om kulørt vask. Med ny Ariel Color og det enestående Color Plus system. Ja, yeah, ja. Yeah. Ariel Color fjerner selv de slemme pletter, som almindeligt vaskepulver har svært ved at klare. Og det nye Color Plus system hjælper med at holde farverne friske, vask efter vask. Ren og farverig. Ikke et spor pletter. Nu kan jeg både fjerne pletterne og holde på farverne. Kun Ariel Color vasker color rent.